Som politiske magthaver i store, ophustede stater har man brug for en ydre fjende til at legitimere og udbygge sin egen magt. Så da Sovjetunionen brød sammen først i 90'erne, var det en sorgens dag for vestens politikere. Nu kunne man ikke længere sige, ulven kommer eller bjørnen kommer, og pege mod øst mod den farlige fjende. Men hvad gør man, når man ikke har en virkelig fjende? Man opfinder der bare en. Det er dog ret svært at male Rusland som en stor militær trussel med et straight face, når man kigger på styrkeforholdet mellem NATO og Rusland. NATO bruger 13,5 gange så mange penge på militært isenkram som Rusland gør. Men det er der heldigvis råd for, når man er en fantasifuld vestlig politiker. Så i stedet for at male Rusland som en stor militær fjende, hvilket de næppe er i forhold til NATO-alliancen, så prøver man i stedet for at fortælle historien om, at Rusland igennem internettet prøver at påvirke demokratiske valg i Vesten, som om at vi alle sammen er kandidater for Manchuriet, der bare venter på at blive aktiveret og stemme pro-Putin. Særligt den amerikanske venstrefløj har vist sig leveringsdygtig i sand Russia mania. Russia, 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 hate Russia, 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 Putin, Russia's Russia, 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 Russian, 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 Russia, Russia, Moscow, Moscow, Russia, Russian, pro-Russian, Russian, Russia, Russian, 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 the Russians, Russian, Russian, Russia. De har igennem lang tid forsøgt at male præsident Trump som en russisk majonetdukke, der var direkte i lommen på Vladimir Putin. Det viste sig så bare, da rapporten, der undersøgte forholdet, udkom. Der var han ikke agent alligevel. Boo -hoo. Graden af påvirkning på det amerikanske valg i 2016 kan nok i virkeligheden koges ned til, at nogle måske russere har betalt omkring 100.000 dollars for at køre pro-russiske annoncer på sociale medier hvis de vestlige demokratier er så svage, at de sætter himmel og hav i bevægelse over nogle annoncer på Facebook, så er vi meget ille stedt. Desværre, men helt forudsigeligt, er danske politikere også med på denne russiske klovnevogn. Her er for eksempel tre ministre, der holder pressemøde om, hvorfor det er virkelig farligt, at Rusland har en internetforbindelse. I andre lande har vi set eksempler på, at der har været gennemført koordinerede påvirkningskampagner med blandt andet falske informationer, i et forsøg på at påvirke udfaldet af demokratiske valg. Det er en meget bekymrende udvikling. Desværre nøjes politikere ikke mere at klovne rundt på pressemøder og råbe ulven kommer. De vedtager også lovgivning. For eksempel er påvirkningsloven lige blevet vedtaget, hvilket er en lov, der i uset grad indskrænker danskernes ytringsfrihed ved at kriminalisere ellers lovlige ytringer. Ytringerne er nemlig nu ulovlige, hvis man kan godt gøre, at personen, der ytrer dem, på et eller andet tidspunkt har haft kontakt til en efterretningstjeneste, som man har koordineret ytringen med. Justitsministeren kan jo ikke svare på, hvordan loven egentlig virker, så vi skal nok vente på, at den første person ender i et sort hul i en 6-12 år, før vi rent faktisk ved, hvad grænserne for vores ytringsfrihed er. Yay, frihed! Men hvis man et lille øjeblik tænder for hjernen og glemmer politikernes Ruslandsludder, så er det faktisk muligt at identificere enlige påvirkningsagenter, der enten implicit eller eksplicit har til formål at ændre udfaldet af Vestens demokratiske valg. De aktører får man dog ikke øje på, hvis man har blikket stift rettet mod øst. I stedet skal man vende hovedet den anden vej mod vest til Silicon Valley, hvor store tech-giganter som YouTube, Twitter og Facebook holder til. Disse techgiganter bestemmer nemlig i store træk, hvem der kommer til ordet i den offentlige debat. Og de bryder sig i særlig grad ikke om stemmer, der kommer til højre fra den politiske midte. Er man indvandringskritisk, er man EU-kritisk, er man kritisk overfor store, centrale statsmagter, så kan man godt regne med, at Facebook, YouTube og Twitter vil kigge ekstra strengt på det, man foretager sig. For eksempel er Tommy Robinson fra England blevet permabandet fra Facebook. Robinson er islam- og indvandringskritiker. Han har i øvrigt brugt meget tid og energi på at afsløre de såkaldte grooming gangs, hvilket er indvandrermænds seksuelle misbrug af engelske piger. I øvrigt et misbrug, som det engelske politi i overvis vendte det blinde øje til. Ja, sådan en mand er der i hvert fald ikke plads til på Facebook. Det er klart af andre konservative, magtkritiske og islamkritiske navne, som Facebook, YouTube og Twitter ikke bryder sig om på deres platforme, kan nævnes Paul Joseph Watson, Lara Loomer, Alex Jones og Milo Yiannopoulos. Alle navne, som taler magtelitens ønsker om multikultur og overstatslige institutioner imod. Og her skal man nok finde grunden til, at ingen i den politiske sfære rigtig problematiserer, at de her mennesker ikke kommer til ord i den offentlige debat. Det er nemlig meget rart, at ens politiske modstandere forhindres i at ytre sig. Men er tech ikke bare private virksomheder, der selv må bestemme, hvem de vil have på deres platforme? Jo, naturligvis, men man skal tænke på, at tech er private på samme måde, som bankerne er det. Begge slags virksomheder er under så stor politisk bevågenhed og under så stort politisk pres, at man de facto kan betragte dem som forlængelser af de statsmagter, de bor i. Se for eksempel på Angela Merkels forsøg på at presse Mark Zuckerberg til at gøre noget imod hate speech. Man kan udmærket forestille sig, at gør Mark Zuckerberg ikke som kansleren siger, ja, så kunne der godt ske slemme ting med Facebook i Tyskland. Og når jeg er, så er det værd at nævne, at hate speech bare er det moderne ord for ytringer, som de siddende magthavere ikke bryder sig særligt om. Så næste gang, at du hører magthaverne tale om Rusland og russisk påvirkning som det store farlige dyr i skoven, så kan du ryste på hovedet og vide, at de lyver dig lige op i dit åbne ansigt. Rusland er ikke et ægte problem. Ideen er fostret af politikere, der vil skaffe sig mere magt, og som egentlig også gerne vil skaffe dig af med en del af din ytringsfrihed.